Keltegning, opskrift punkt 12. Indtegn anslagsmærker på kel. Vi er nu nået til kelopskriftens punkt 12, som er det sidste punkt. Jeg mangler nu blot at tegne anslagsmærker på min kel. Anslagsmærker er det sted, hvor skiftet rammer kel. Det skal jeg flytte op i min kelprofil. Så mit skifte A rammer min kel. Det punkt har vi brugt før. Det skal jeg føre vinkelret op i mit profil. Da tømmer ligger på den side drejet, og det er den lange side, vil tømmeret ligge der. Jeg finder nu profil B, finder skiftet, og der rammer jeg forkant kel. Det skal også føres vinkelret op, og tømmeret ligger der på oversiden, og tømmeret ligger på oversiden. Jeg har nu indtegnet anslagsmærker, forside, bagside, og ved, hvor jeg skal sætte mit